Mona er ikke særlig god til at spille stregen, så I må godt løfte lidt på. Men lad være med at løfte, når I ikke er i faren. Tjepper med et udmærket indspil. Og Marie Fisker, venstrefløjen, med en sikker scoring. Og det er der, hun er skarp, Mona Tjepa. Hun har et knivskarpt blik for sine stregspillere. Dybov forsøger med en overgang her. Udmærket indspil til streg. Og så er der straffe, vi bliver taget lidt ud af kampen. Rikke Skov, Tjepa. Afleveringsfinde og så ind. Spil til stregen. Og så kommer der en 2-minutters udvisning. Fisker med indløb fra fløj. Det var hende, der lige havde muligheden. Tjepa, indspil til stregen. Og ikke en specielt god afslutning, men til gengæld også ulovlig opdækning. Sabine Pedersen er meget aktiv stregspiller. Det er det, skal ikke så meget vise kvalitet og styrke. Det er på målmandspladsen og i den defensive del. Ikke rigtig noget at udsætte på målmandspladsen der. Det var den defensive del, der svigtede lidt. Louise Lyksborg. Udmærket indspil. Den er god nok. Mona Tjepa, hun strøger sig om med frispilning og indspil til stregen. Her er glimrende indspil også, som Fraflok giver i det frie luftrum der. Og igen samarbejdet Mona Tjepa og Sabine Pedersen der. De der indspil lige på, der hun lægger an til at komme op og skyde Tjepa i stedet. Godt indspil til Fraflok. Ej, det var indløb fra fløjen. Det var Maria Fisker, der var kommet.